Det triste først for hele 2 tragedier blev markeret i Aalborg. Der blev sagt behørigt farvel til Dennis Marshall, den unge AaB'er, som sammen med sin lige så unge hustru omkom i hjemlandet Costa Rica ved en bilulykke i sidste måned. Samtidig markerede man den ufattelige massakre i Norge med stilhed. Men så blev der ellers også spillet fodbold. 2 jyske giganter er forenet i Superligaen. Og der lød et brag, da de 2 knaldede sammen i Aalborg. Det blev en forrygende fodboldfest. AaB lagde hårdest ud efter flot spil fra højre kræger Mathias Wigman, flot for Jeppe Kurt. Det er højrebacken Jerry Lucena fra AGF, der står for den vigtige indgriben. Jeppe Kurt blev Superliga-topscorer med 17 mål, da AaB blev mester i 2008, men siden er han blevet heftigt kritiseret for sine blot 10 mål i 72 Superliga-kampe over de seneste 3 sæsoner. Men Kurt scorede i premieren i Brøndby, og i dag viste han også tænder. Uheld for Jeppe Kurt. Det kunne angriberen ikke undskylde sig med efter 17 minutter, hvor Kurt får en af dem, der bare skal puttes i garnet. Augustinussen med et sjældent kvalificeret venstreben. Returen til Kurt. Og til sidst Anders Due. 3 muligheder på blot få sekunder til AaB. Og klar årsag til bekymring i AGF-lejren. AGF blev først rigtig farlig efter 34 minutter. Adam Eckersley løber i ryggen på Chris Rolfe. AGF, som havde problemer med tempoet og spillet i åbningen, sled sig langsomt ind i naboslaget og var bedst i den sidste tredjedel af første halvleg. Men det blev selvfølgelig første halvlegs helt store aktør Jeppe Kurt, der som den sidste truer før pausen. Chris Rolfe til en stærk spillende Patrick Christensen. Og Jeppe Kurt. En aggressiv og pågående, men også ærgerlig Jeppe Kurt er det, som lusker til pausen. AGF kom langt bedre med i starten af anden halvleg, og aarhusianerne trykkede AaB helt ned, men det bliver sparket væk for næsen af Peter Gravlund. Bemærkelsesværdigt er det midt i AGF's bedste periode, at AaB klipper til. Anders Dues hjørnespark ender hos Mathias Wigman. Cementfortet ved Limfjorden detonerer i amokrus. AGF er ikke dem, som man elsker allermest på de kanter. Første Superliga-mål af den talentfulde midtbanespiller. Der kommer nogle clearinger, og så falder den ned i et par gange, rammer jorden, og så er der ikke så meget betingningstid, så sparker jeg bare til den, og så tror jeg ikke, han kan se den derinde, og så er det dejligt at se den gå ind. På højre midtbanekant skulle man have både røntgensyn og en god fantasi for at finde de gode aktioner hos en bleg Chris Rolfe, men det rettede amerikaneren nu fuldstændig op på. Helenius lægger kuglen af. Rolfe tamper den ind. 2-0 til AaB. Den er kørt helt op i krydset af Chris Rolfe, som sekundet efter skiftes ud. AGF-holdet er ganske rutineret, og det ved, det kan spise sig tilbage i en kamp. Det sker kort efter. Søren Berg trykker af. 1-2. De flotte langskud var så sandelig på agendaen. 3 af dem på blot 8 minutter. Det tændte endnu mere op under aarhusianerne. Søren Berg på raid i venstre og Stefan Petersen med en afbrænder. Tempofyldt, afvekslende og dybt underholdende var det i Aalborg. Søren Berg får en ny AGF-mulighed for at udligne i slutfasen. Martin Jørgensen med en kongeaflevering. Søren Berg vifter Lasse Nielsen væk, men Berg formår ikke at sætte punktum. AaB vinder 2-1 i et brag af en jysk klassiker foran 10.000 tilskuere i Aalborg. Hæsblæsende kamp. Jeg kan godt mærke, at AGF de ville vinde i dag, og det ville vi også, og mange tilskuere. Og jeg synes, de fik noget helt sikkert for pengene, det er helt sikkert. Vi ville måske godt have haft lidt mere ro på bolden og kørt lidt længere angreb og så videre, men så er en udviklet kamp så ikke i dag. Men vi får 3 point, og det er det vigtigste. I mange af forårets kampe, der virker det meget fastlåst. Der er meget mere underholdning i dag. Skal det skyldes, at de ikke ligger dernede og roder længere? Nej, det synes jeg ikke. Vi har fundet et koncept, som alle er med på nu og har inde på ryggraden, og det gør det også lettere for hele holdet at spille en okay gang fodbold. Men at få AGF op i Superligaen igen, den stemning her, det er vel fedt? Ja, det er en fornøjelse at spille mod sådan et hold, der har så mange fans med i ryggen. Jeg har så afsat 2 kampe, 3 point. Hvad synes du om det?
Jeg synes, det er okay. Altså, vi kan måske stå og sige, at vi skulle have haft 1 point i dag, men jeg synes specielt spillemæssigt har vi vist gode takter. Hvis man tager den første halve time væk i dag, så er det mere end godkendt. Og kan vi holde det niveau resten af sæsonen, jamen, så er jeg også sikker på, at vi nok skal få flere point end de her 3, vi har fået.